Yes, der var så syv videoer. Der er syv videoer på kompiskortet her, som også snart er fyldt. Jeg kan ikke rigtig komme videre med noget, for du tager åbenbart fire. Der ventede 4 timer på at kopiere. Der er gået 3 timer nu, klokken 15:55. Den er også på 85% nu. Så vil jeg kopiere 150 GB. For den der harddisk der på, så det sad 3 timer nu. Der er sygt varmt, og jeg ligger og prøver at se nogle farming simulator video. Men min computer lagger, den kan dog nok afspille og hakke og går opløsningen går helt ned og sådan noget, fordi den belaster hele min computer. Men jeg kan ikke ligge og bare kigge ud i luften nu. Så jeg kigger videre nu på video. Så bliver jeg, når den er hakket så færdig, og så vil jeg lige uploade det her, så vil jeg kopiere 150 GB mere. Så det kommer til at tage resten af min aften.